hvor han skulle hygge sig med vores damer. Så det håber vi snart, at der kommer noget ud af. Kom så, pigerne. Ja, kom så, pigerne. Goddag, Carlos. Kom så, Carlos. Ja, sådan. Endnu med sig. Kom så, pigerne. Kom så, pigerne. Ja, sådan. Kom så, pigerne. Sådan. Ja. Så skal vi ind og have noget mad. Kom så, pigerne. Sådan, ja. Kom så, Carlos. Sådan der. Ja, det var godt. Kom så, pigerne. Kom så, pigerne. Så er der serveret. Så er der aftensmad. Ja, værsgo. Kom så, pigerne. Kom så, pigerne. Ja. Sådan, pigerne. Sådan. Sådan. Og de er glade for at få noget aftensmad. Goddag til pigerne. Kom så ind med jer, pigerne. Kom så, pigerne. Det er altid det sidste. Det er altid. Lonja, hun kommer altid ind til sidst. Og det er sådan lige, når det er, de skal til at have aftensmad. Så er de altid meget ivrige. Og de vil rigtig gerne ind. Og vi giver dem det her rigtig gode wrap, som vi har købt. Det er noget økologisk wrap, som er lavet af 26 forskellige økologiske urter. Og jeg kan lige prøve at vise jer lidt af det. Rigtig god wrap. Det skal se sådan her ud. Der har vi har sådan nogle urter, der er her, og der er cikorie, der er kællingetand, der er også nogle forskellige græsarter. Men det er sådan en blanding, som er blevet lavet. Det er en økologisk blanding, og de kan rigtig godt lide den. Der er ikke særlig meget spild, og de gufler i sig hver aften. Så det er super godt. En anden ting, de også får, som også er nødvendigt for dem, de får selvfølgelig deres vand, som står hernede til højre. Så får de også mineraler. Og det er de her, det er sådan nogle øko-mineraler, der hedder Vitlik Sheep. Og der er alle de, der er melasse, der er nogle forskellige mineraler i, som de har rigtig meget brug for. Så det er nogle af de ting, som vi går meget op i her på gården. Det er, at de får deres mineraler. Så har de selvfølgelig også deres salte. Det er deres sliksten her, som vi også kan se, at de spiser godt af den. Og hvis det er, at når det er, at de spiser wrap, så plejer de gerne at få rigtig meget. Vil de gerne have salt samtidig. Så vi har alle mineralerne, og så har vi saltet. Det har vi jo stået samlet her sammen med vandet. Og så ud over det, så har vi en mineralblanding, som vi også med vitaminer, som vi drysser ud over wrappen, som de så får her om aftenen. De får det et par gange om ugen, sådan så det er, at netop fordi de er ved at være højdrægtige, så skal de have rigtig meget. De skal have mange forskellige vitaminer, og de skal have deres, både deres vitaminer, og de skal blandt andet have B og A og E-vitaminer. Og det får de jo så gennem alle de her forskellige mineraler og mineralblandinger, som vi giver dem. Men det er en af de ting, der er med til at gøre, at deres lemmeproces, og her i den sidste del af drægtigheden, vi går ind i højdrægtighedsperioden lige nu, Carlos, vores vædder, han har været hos os nu i 80 dage, så vi håber meget på, at der skulle komme noget, at vi får en hel masse lam her til foråret. Vi skal have scannet her om ikke så længe, og der får vi så at vide, om der er 1, 2 eller 3 lam, der ligger og venter på os. Så det bliver ret spændende. Så kig med næste gang. Perfecto, tía. ¿Sí? Muy bien. Perfecto.